synes, det er grænseoverskridende at skulle skildre kontrasten på den måde. Det er noget andet, end hvis man gik en tur ned i strøget og stak en hjemløs en tier til en hjemløsevis. Det er noget andet her, en fremmed by, anden mentalitet. Hvordan tolker folk, at man kommer i sit stiveste hus? Men er det noget med kameraet? Er det fordi, vi er fanget? Er det noget? Er det fordi, at der er kamera på? Ja, det kan jo godt være. Man er sådan lidt edgy selv. Skulle være. Fordi ellers så kunne du måske have fundet på det. Det kunne jeg ikke. Ikke i den her kontekst. Skal jeg sige noget til ham? Nej. Og du skal heller ikke smile. Du skal ikke noget som helst. Okay. Er du nervøs? Ja. Ja? Jeg er helvede til det. Er du klar? Jeg tror, vi skal gøre det nu. Han stod af. Han var helt forstændig. Han stod lige. Kommer der. Var det hårdt? Ja, det var hårdt. Jeg kunne ikke lige gå hen til ham igen.